4 år. Ja, ja. Jonas Kjærsgaard. Jeg læste i en bog, at man hele tiden ser sin næse. Ens hjerne vælger bare at ignorere det, fordi det er irriterende hele tiden at se sin næse. Og så begyndte jeg at tænke, er der andre ting på min krop, jeg ikke kan se, fordi min hjerne bare vælger at ignorere det? Har jeg måske bare en monsterpenis, min hjerne ikke gider se? Og jeg var nødt til at finde ud af det, det var jeg virkelig. Så jeg spurgte nogle piger, og det viser sig sgu, at pigers hjerner også ignorerer min monsterpenis. Slet ikke. Ja. Så også begyndt til fuglekald. Preben! Ja, sidder fuglen Preben og kalder på den. Fuglekald, ja, det er joken. Jeg kan rigtig godt lide at spille skak med min kammerat Peter. Og når nogle mennesker spiller skak, så tænker de tit et par træk frem. Jeg tænker altid et tilbage. Nej. Hold kæft, det var dumt, mand. Nu er kongen helt fri. Ja, jeg er ikke særlig god til skak, det er det, jeg prøver at sige. Nogle gange tænker jeg alt for mange træk frem. Bare 120 træk. Jeg møder bare op og siger, nå Peter, du har vundet i dag. Så vi ses. On the flip side. Jeg var på en festival lidt ude for Aarhus sidste år, der hedder Danmarks Grimmeste Festival. Skide fedt. Der hører nogen, der hedder Camillo og Grande. Det var skide hyggeligt. Jeg render så ind i den ene af dem en måneds tid efter. Prikker ham lige på skulderen og siger, hey, du er fed program. Han smiler og går sin vej. Og det første, han er gået, og det går op for mig, det kunne også være, at han hørte, at jeg bare sagde, du er fed og grim. Det var han, men stadigvæk, ikke? Altså, det er sådan den. Ja. Der er ikke mange, der ved det. Jeg står på 3. verdenskrig. I tænker, hvilken verdenskrig? Det var så lidt. Det skal jeg ikke tænke. Stoppet lige opløbet, ja. Tak. Eller, jeg skød en mand, som jeg regnede med, at vi startede 3. verdenskrig. Det er, hvordan man ser på det. Ja. Så var jeg også i en bank for nylig. Jeg var inde i en bank, og lige da jeg kom ind i banken, så startede der et bankrøveri. Og jeg bliver pisse bange. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med mig selv. Jeg begynder at svede helt meget og kan næsten ikke få luft. Jeg bliver nødt til lige gå udenfor. Tag en dyb indånding. Masken af. Få noget luft. Og så ind igen. Ja. Så er det mig, der er bankrøven. Hvor er det fjollet. Ja. Det var vel det. Så...